Pete Docter, el director d'Inside Out, es va inspirar en el comportament de la seva filla d'11 anys per fer aquesta pel·lícula. Docter va notar que la nena estava canviant i es va preguntar què és el que passa dins de la nostra ment a aquesta edat. Així va ser com el director americà li va venir la idea d'una de les pel·lícules més premiades de temporada passada. Jeg sidder i den der hængekøj, og så kigger jeg på hende så meget og tænker, okay, hun er virkelig lækker. Hun er virkelig fucking lækker. Så jeg kysser hende, fordi jeg gerne vil prøve at forstå, hvad det er, han tænker. Og det udvikler sig. Og det ender med, at vi faktisk har sex i den der hængekøj. Mig og Tamara. Venus és un projecte dirigit especialment al gènere femení. Lea Glob i Met Carla Bredsen són dues directores que van convocar un càsting per rodar un llargmetratge eròtic. I per forhindre at han gør det. Men det var ikke den værste oplevelse, jeg nogensinde har haft. Més de 100 dones van donar resposta a aquesta convocatòria i es van presentar. Skal jeg snakke om andet end det der sex og kærlighed? Eller? Nej, det er simpelthen ikke så fint. Okay. Hvad bringer dig sådan her til projektet i dag? Måske jeg er lidt nervøs. Det er okay. Hvor tit tænker du på sex? Flere gange om dagen. Mange gange om dagen. Måske en gang i timen. Les participants van explicar davant de càmera les seves experiències sexuals. Tot aquest material es van enregistrant i la història de la pel·lícula, a poc, van aprenent forma. Hvor ofte masturberer du? Det er nok hver anden dag. Jeg bruger faktisk bare fingrene. Jeg synes, det er nemmest, når jeg er i bad, eller hvis jeg ligger i min seng. Og det er oftest, når jeg skal lige til at sove, eller hvis jeg alligevel er i bad. Venus va estar nominada a Dragon Awards pel Festival ITFA i va formar part també de la secció oficial del Dog Point d'aquest any. Så siger han til mig på et tidspunkt, sådan, vil du ikke gå ned på mig? Og så sagde jeg bare til ham, slap lige af, altså. Det kan sagtens være, men du skal lige chill. Aquesta pel·lícula tracta el desig, les emocions, les frustracions i els descobriments d'una forma honesta i vulnerable. Sens dubte, s'aprofundeix en un tema, el sexe, que pot ser tabú en diverses situacions. Det gik op for mig, at jeg ikke vidste, hvad det ville sige at være et seksuelt væsen. Så havde vi meget langsom sex, som om vi ikke blev vilde eller sådan. Vi var sammen, mens vi havde sex. Jeg kan tage min bluse af. Jeg ved ikke, om jeg vil turde vise andet end det.